Rigtig mange med de lokale, kan jeg tro. Vi spørger lige, hvad de skal. Kan I lige fortælle, hvad er det, vi skal? Nu skal vi mænges med the locals. Flea market. Ja, det skal vi. Lotte mig. Det er herinde, der er masser af lort. Kom med. Kom. Vi går ind og kigger. Nej, prøv at se, hvad der er her. Tak skal du have. Nej, Og har lugter lidt af fiskefrikadeller. Fy for søren. Shut